De kunder, der vælger vores teamworkshops, er dem, der gerne vil øge trivselen og performance og produktiviteten også i deres teams. Når man gerne vil skabe et fælles sprog for dem og sikre, at de kan arbejde bedst muligt sammen mod de her opsatte mål, som alle teams jo har, og sørge for, at de også har det sjovt på vej derhen imens, både med deres egne opgaver og med hinanden i samarbejdet. Dem, der gerne vil skabe en øget psykologisk tryghed i teamet, så det bliver meget nemmere at italesætte hinandens styrker og svagheder på en konstruktiv måde i hverdagen. En anden sidenote til det er også, at Harvard Business Review for eksempel har kigget på et studie, der omhandler kognitiv diversitet og hvor meget betydning det har for øget performance og innovation og problem solving generelt i teams. Jo større kognitiv diversitet, jo bedre, men kickeren er, at vi er opmærksomme på, at vi er forskellige. At vi har en forskellig måde at tænke og agere på i hverdagen. Så kan vi langt nemmere iscenesætte de her styrker og rent faktisk skabe et team, der løser opgaverne på bedst mulig vis sammen. Processen består i, at vi har et indledende møde med jer, hvor vi sammen definerer præcis, hvad I gerne vil have ud af workshoppen. Og det kan være mange ting. Det kan være, at I gerne vil mindske konflikter i et kritisk team, eller tage et godt team og gøre det endnu bedre, ved at give dem den her indsigt i hinandens forskelligheder og måden at tænke på. Det kan også være, at I har fået en ny medarbejder ombord i et team, som I gerne vil onboarde bedst muligt, og give det her nye team en forståelse for hinanden og en ny indsigt. Efter det indledende møde, så tager hver medarbejder en talentprofil. Vi gennemgår analysen og kører en personlig feedback til dem alle sammen, inden vi afholder teamworkshoppen. På den workshop, der belyser vi så hver enkelt profil i plenum for de andre. Vi gennemgår deres styrker, deres svagheder, også kaldet for non-talenter, og ser på, hvad de er allerbedst til, men også hvor skal de supporteres, og hvor det er vigtigt, at de andre på teamet forstår de her styrker og svagheder, og hvordan skal de generelt forstås. Vi laver også nogle øvelser undervejs, der er skræddersyet og tilpasset netop jeres behov i den kontekst, jeres team står i. Nogle generelle er dog typisk, at vi gennemgår teamets samlede styrker, vi gennemgår teamets samlede svagheder. Vi ser på, hvordan I er forskellige, både på godt og ondt. Og især, hvad er hver person god til, og hvordan kan I bedst muligt supportere og støtte hinanden i svaghederne, så I kan fokusere jeres tid allermest på det, I også er bedst til. Selve workshoppen varer så en 4-8 timer, alt efter størrelse og behov. Vi kører også en afrapporteringssession sammen med lederen efter workshoppen, for at sikre os, at den her workshop også affødte nye tiltag i hverdagen, som er med til at forankre den her nye fælles indsigt.